Ja, velkommen her til Anapa, landsholdets træningslejr i Anapa. Vi har netop været til pressemøde med landsholdet, da landstræner Åge Hareide stillede sig til rådighed sammen med spillerne Simon Kjær og Thomas Delaney, og den sidste var Lasse Schøne. Temaerne var selvfølgelig tirsdagens kamp mod Frankrig, men også at der igen er bøvl og ballade med spillernes kommercielle rettigheder. Der er spillerforeningen har sendt en mail, mens landsholdet er her, om man alle parter, både Hareide og Simon Kjær, bedyrer, at det ikke får nogen indflydelse på landsholdets præstation, og der ikke er uro på landsholdet. Det kan man så ikke vide helt specifikt, men i hvert fald er Åge Hareide bekræftet, at han var vidne om situationen og havde snakket med Simon Kjær om det. Men det, der også var temaet, det var jo, at Danmark skal have point mod Frankrig, og det kræver jo simpelthen et point. Og der blev talt meget om, hvordan det skulle gøres, men det er helt sikkert, at Hareide vil faktisk blive om på holdet. Det bliver han selvfølgelig nødt til, når Josef Poulsen er ude. Men der er nok ingen tvivl om, at Andreas Cornelius kommer til at spille en stor rolle i den kamp. Og derfor vil de også spille mere direkte op på ham. Og det er der også andre grunde til, det er jo, at det er ikke sjovt at miste bolden midt på banen mod de der franskmænd Mbappé. De der kale, de løber, de er hurtige som lægkale jo, altså det vil være rent gift at miste bolden der. Så derfor bliver bolden formentlig lagt mere direkte op, så hvis man mister bolden derop, så er det knap så katastrofalt, og danskerne vil også prøve at holde bolden længere tid i egen rækker, og så se, hvad franskmændene egentlig vil. Der er også blevet spekuleret i, hvad sker der, når der står, hvis der står 0-0 eller 1-1, der mangler kvarter 20 minutter ved begge hold, så begynder at spille utrolig afventende. Fordi det gavner begge hold, altså Frankrig vil blive nummer 1, Danmark vil blive nummer 2, begge hold vil være videre, og så et uafgjort resultat vil være fint for alle parter. Landsholdet tager her søndag aften til Moskva, hvor kampen tirsdag skal spilles på Luzhniki stadion. Pressen tager først afsted i morgen tidlig med al deres bagage, fordi der er jo en risiko for, at vi ikke vender tilbage til Anapa. Det er jo, hvis Danmark bliver slået ud i kampen på tirsdag, så vender både landsholdet og pressen hjem til Danmark. Og det er der selvfølgelig ikke nogen, der ønsker. Der vil blive gjort alt for at komme i 8-delsfinalen. Og det ser ud til, at det kan blive Kroatien, som vel vinder den anden pulje. Og det er altså Kroatien, der højst sandsynligt kan blive Danmarks modstander, hvis vi overhovedet når så langt. Tak herfra.